vand i, så blev det til H2, C2, det der hedder acetylengas. Anders, acetone, hvad er det så for et stof? Det er en anden forbindelse, det er ikke lige med det her gør. Og så får vi vores base CaOH, calciumhydroxid. Men mangler du ikke et H, Anders? Herover, hvad hedder? Anders, det passer altså ikke det der. Du mangler et H. Det er rigtigt. Nej, jeg gør ikke. Jo, du gør. Nej. Jo, Der skal være 2 af hver. Han ved mere om dig. Jeg ved mere om dig. Hvad hedder OH som